Nu, piger, skal vi tale om tidens store politiske følelse. Vi skal tale om vrede. Og derfor har jeg inviteret en af de kvinder, som jeg tror ved allermest om lige præcis det emne. Og det er dig, Pia Kjærsgaard. Velkommen til. Tak. Pia, jeg kunne godt tænke mig at begynde med at spørge dig. Når du nu bliver vred, hvor mærker du så først det henne i kroppen? Her. Og så går det sådan her op. Sådan. Og så siger det, vum. Og så kommer det ud gennem mundens mænd. Jamen, det skal man jo også. Altså, jeg er følelsesmenneske. Og jeg kan blive meget, meget vred, når jeg også synes, der er grund til at være vred. Og synes jo også, man skal give udtryk for det. Men jeg kan også blive rigtig glad og græde af bare rørelse og smile og grine. Det synes jeg er godt, egentlig, at man har det på den måde. Ja, ja, og man kan også sige, når jeg siger det her med, at vores tid er en særlig vred tid, så er det også, fordi jeg synes, at jeg synes egentlig, at jeg ser ret mange eksempler på det hele tiden poppe op. Altså for nylig kom Hillary Clintons nye bog, hvor hun indrømmer, at grunden til, at hun tabte valget til Donald Trump, var, at hun var for dårlig til at lytte til folkets vrede. Men det er det politiske, og lad os lige gemme det et øjeblik, fordi jeg vil også gerne lige blive ved det private. Fordi, som du siger, Pia, du er en, der har nem adgang til din hissighed. Så jeg kunne godt tænke mig at måske høre, når du nu bliver vred, hvordan reagerer du så for eksempel derhjemme? Jeg har altså en meget tålmodig mand, så der skal egentlig meget til at gøre mig vred. Men det kan da ske. Og så sker det faktisk en gang imellem, det er sket nogle gange, at jeg kan blive så splinterne rasende. Så jeg går ud i køkkenet, og så åbner jeg alle køkkenlågerne, og så smækker jeg dem i, sådan en efter en. Men problemet, ja. Det er bare, at netop Henrik, han er jo så tålmodig, og vi har også været gift i 50 år, så det forstår jeg sådan set godt. Men så går han bare ud helt roligt, og når så de er smækket i, så åbner han dem alle sammen, og så går han også på og smækker dem alle sammen. Og så føler man sig sådan lidt til grin. Ja, det kan jeg godt se. Du må have den bæk. Men nu er du jo også politiker. Og hvordan, kunne jeg godt tænke mig at høre, har du brugt den vrede? Du går vel ikke og smækker med dørene inde på Christiansborg? Nej, men nu var det sådan et lidt karikeret indslag, det her. Men jeg synes egentlig, at man har lov, man har faktisk pligt, ret pligt, når man bliver spurgt om ting, der virkelig optager en. Og jeg kunne bare sige, ja. Fortrød egentlig, da jeg så det, jeg ikke sagde til Joachim B. Olsen, så fat det dog! Altså, fordi det var i virkeligheden det, jeg gjorde. Jeg kan godt huske den debat, men jeg synes jo egentlig, det er, vi skal jo ikke være sådan nogle glatte mennesker. Vi må godt engang vise de der følelser, men jeg vil bare ikke sige, at jeg går normalt ikke rundt og er vred, men jeg går meget rundt og viser følelser. Ja, ja. Men det kan jeg fornemme, og som du siger, det her klip her, der har vi også fanget dig lige på et særligt tidspunkt. Men ved du, når du står der i debatten, ved du så, nu lyder jeg vred, nu bliver jeg en gæst? Det er på ingen tids på meget spontant. Og det tror jeg egentlig, det skal være. Altså en manipuleret vrede, eller en manipuleret glæde, eller et eller andet. Det kan folk godt gennemskue. Og specielt på tv. Det er meget, meget nemt at gennemskue, hvis folk laver lidt skuespil. Det mener jeg i hvert fald, at det er. Der er ikke noget, der er så afslørende som tv. Og det, der tror jeg egentlig bare, at man skal selvfølgelig ikke flippe totalt ud, men man skal nok alligevel være sig selv. Ja, men jeg har egentlig også gået og tænkt lidt over det her med vreden, hvor jeg vidste, at jeg skulle møde dig, og måske kunne det også, måske er spørgsmålet i virkeligheden også, om man overhovedet kan forandre noget i samfundet uden vrede. Altså, når jeg spørger, så er det fordi, hvis man kigger sådan, altså historisk set på det, så er det jo ikke kun i dag, at vrede fylder noget. Det har det jo gjort op gennem historien. Man kan gå helt tilbage til Homer, da han skrev Iliaden. Der skrev han, vreden gudinde besøg, og så fortsatte han ellers derfra. Og på den måde kan man sådan set se, historisk set, hvordan vrede har skabt den russiske revolution, og studenteroprøret og kvinders valgret. Tror du, at man kan skille vrede og politik ad? Nej, det tror jeg faktisk ikke.
Altså man bruger det jo, som også du nævner nogle eksempler, også på at få nogle ting forandret. Fordi altså vi politikere kan jo også mærke, når der er en vrede. Mm. Og hvis ikke vi kan det, så er vi ikke gode politikere, men kan også godt mærke, du nævnte selv Hillary Clinton, hun havde været for dårlig til at finde ud af, hvad der egentlig rørte sig. Hun havde været for overfladisk, bare beskæftiget sig i New York og Washington og ikke været i Texas osv. Og det er en fejl. Altså man skal mærke den der ulmende, nu tager jeg sammen, nu finder jeg ud af det og sådan noget. Ja, yeah. Men der er jo også en anden side til det. Altså hvis man tager Hillary Clinton, hun skriver, at hun var for dårlig til at lytte til folkets vrede, men hun skriver faktisk også, at hun hverken ville eller kunne konkurrere om folks vrede, fordi hun mener, det er farligt. Og på den måde kan man også sige, at historien er jo fuld af eksempler på, at en politiker eller få politikers vrede har ført umådelig destruktion med sig. Jo, jo, men man skal jo føle også, at der skal være en vis retfærdighed. Altså, ja. Det følges også lidt ad, synes jeg. Man kan blive vred, fordi man bliver uretfærdigt behandlet. Man kan blive vred. Altså, jeg vil næsten helst tale om at være glad, men nu spørger jeg også om at være vred. Ja, for altså, let samtidig. Børn dårligt behandlet, det kan man da blive, altså, ikke alene vred, men også sorgfuld over. De ældre, bandekriminalitet, man kan jo blive så rasende over, hvad det er, der foregår. Jo, men jeg tænker på, om man som politiker har et ansvar for ikke at opildne en vrede. Jo, men man har også et ansvar for sig selv som politiker. Og det er derfor, jeg siger hele tiden, vær dig selv. Lad være med at opilde manipuleret, fordi du synes, at nu skal du gøre det. Men hvis du virkelig føler, at her er altså noget, der skal forandres, jamen så synes jeg, man har lov til, ret til, pligt til, at tage fat om det. Og så vise folk, nej, nu vil jeg sgu ikke fandme finde mig i det mere. Altså, jeg forstår godt, hvad det er, I siger, og nu må vi virkelig... Sådan her, ikke? Ja, men Pia, det sidste, jeg skal spørge dig til, er faktisk også mere sådan om et råd. Fordi jeg tænker, selvom du også kan være glad, så kan du, som vi har etableret her, også være hissig. Og derfor tænkte jeg, at du... Nej, jeg bliver ikke hissig. Nå? Nej, jeg bliver rød. Det er noget andet. Okay. Ja. Nå, okay. Så hele vejen hernede fra og op gennem det vrede. Det kan man da godt føle. Ja. Altså den der følelse i sig selv. Og igen, følelser er jo mange ting. Man kan jo også føle en glæde, så tårne nærmest står ud af øjnene på en, er bare glæde. Mm. Men det samme med vreden. Ja. Man kan blive så vred, så man kan mærke, at tårne presser sig på inde bagved. Ikke? Har du så, når du er der, et tip eller et trick til os, der er her i aften, som ligesom kan få dig til at falde helt ned igen? En Irish coffee, det er Damer og herrer, Pia Grøndahl!